Hej og velkommen til Hjorts Køreskole. Jeg hedder Michael Hjort, og det er mig, der driver Hjorts Køreskole her til hverdag. Vi har igennem lang tid haft rigtig mange unge igennem fra Herlev og omegn, og vi hjælper gerne endnu flere unge. På Hjorts Køreskole der handler det ikke bare om kun at bestå sin teoriprøve og sin køreprøve. Vi skal også være sikre bilister, og vi lægger vægt på, at I bliver sikre bilister. Uddannelsen er tilrettelagt, så den passer bedst muligt ind i jeres eget uddannelsessystem. Det vil sige, at vi har et online system, hvor I kan booke jeres køretider, sådan at det også passer ind i jeres kalender. Der skal være tålmodighed fra kørelærernes side, og vi hjælper jer hele vejen igennem. Det er det vigtigste for os, det er, at I får et godt forløb. Når vi er her til teori, så hygger vi os for sodavand. Vi får pizza og sodavand, når der er førstehjælp. Og generelt prøver vi på at skabe nogle trygge rammer for jer, så det også er trygt for jer at tage kørekortet. Men jeg kan sagtens sidde her og sige en masse godt om skolen. Tag et kig på vores Trustpilot og se, hvad andre synes. Her hos os er det vigtigt, at både teoriundervisning og praktisk undervisning bliver grundig. Det vil sige, at når vi er her til teoriundervisning, ja, så sætter vi ikke bare en video på, og så går man hjem igen. Vi laver en tavleundervisning med masser af tegninger og rigtig mange forklaringer, som så bliver understøttet af noget videomateriale. Det er vigtigt, at der er en klar forståelse af, hvordan teorien hænger sammen, og hvordan den virker i praksis. Det samme med den praktiske undervisning, når vi sidder ude i bilerne, men så er det også vigtigt, at vi forstår, hvorfor vi skal orientere os, og hvor vi skal kigge hen. Derfor har vi også tavler med i bilerne, så vi kan tegne på tavlen, hvad det er, vi mener. Så det er vigtigt for os, at både teoretisk og praktisk undervisning er forståelig. Desuden kom der jo en ny regel omkring det her med manuel gear og automatgear juli 2024, så derfor tilbyder vi faktisk også undervisning i både manuel gear og automatgear. Manuel gear, der har vi en Volvo V40, og på automatgearstenen kører vi en fabriksny Tesla Model 3. Hos Hjorts Køreskole er vi for alle, uanset om du er ung eller gammel, skal generhverve dit kørekort eller skal have kørekort for første gang. Det vigtigste for os og formålet med skolen, det er, at du bliver godt klædt på til at blive en tryg bilist, og at du føler dig klar, når du engang skal til prøve. Så jeg er klar til at tage dig med på vejen mod dit nye kørekort her, med masser af godt humør, masser af faglighed og masser af god planlægning. Ses vi? Gå ind på vores hjemmeside allerede nu og se, hvornår det næste hold starter. Tag kontakt til mig, hvis der er nogle spørgsmål. Vi ses. Hej.